Skal jeg sige hej til Heidi? Hej Heidi, det er Jaxi. Ja, Majlu hun har spillet klaver hele dagen. Hun er god til at spille på klaver. Ja. Og så har hun danset i hula hopring. Ja. Og så har hun danset på hoppebold. Ja. Og så har hun drukket vand. Ja. Og hun har spillet... Det er vand? Det forstår jeg ikke. Hvad? Kan du lige gå ind og vise Jaxi fuglene? Kan du ind og vise fuglene? Hvordan lyder fuglene inde på klaveret? Ja, hvordan lyder de inde på klaveret? Yes, perfekt. Og den onde mand, den sure mand. Perfekt. Hoppebold. Ja, trommer. Fantastisk.